Velkommen til. I dag vil vi snakke om finanskrisen og hvordan den brød ud og andre store spørgsmål vedrørende finanskrisen. Vi vil snakke med Jesper Blak, formand for Matematisk Institut, og Kim Nymark, afdelingschef i EBC Aarhus. Før finanskrisen var dette et meget normalt syn. Nu ser vi kun dem her. Hvad skete der? Vi sætter fokus på finanskrisen i dagens afsnit af økonomi. Vi er nu taget ned i byen for at møde Jesper Blak. Jesper Blak, han er førende blandt økonomer, og han er formand for Matematisk Institut hernede i Aarhus. Han har blandt andet været på TV2 en del gange for at kommentere på ting vedrørende finanskrisen. Hvordan finanskrisen opstod? Ja, altså det er svært at forklare præcis, hvordan den opstod. Ja. Der er skrevet masser af bøger om det. Den almene det med folk generelt siger, det er at slutningen af 2000, starten af 2000-tallet, der havde vi højkonjunktur. Og det påvirker selvfølgelig folks investering. De havde lyst til at investere, og folk havde lyst til at bruge penge. Det gjorde bankerne lånevillige. Så bankerne lånte penge ud på, lånte af hinanden. Bankerne på kryds og tværs og lånte ud til mennesker i massevis. Og så sagde man, at boligmarkedet det var stigende. Så bankerne havde den idé, at boligens pris den ville stige måske 5% årligt. Så hvis de havde en rente på et lån på 2% årligt, så ville folk, der købte et hus for deres penge, jo nødvendigvis skulle betale tilbage, fordi de tjener flere penge på huset. Det var så også det folk de troede, så de begyndte de der 3% der var ekstra, det begynder folk at bruge af. Og når bankerne så lige skal indkræve deres lån, og bolighus eller husene de ikke har den samme værdi, så har folk jo ikke nogen penge om det. Og når folk ikke kan betale tilbage til bankerne, og bankerne kan inddrage deres lån, så har banker ikke nogen penge. Og, ja. Et krak er et finansielt ord for, når en bank går konkurs. Okay. Kan man gøre noget for, at sådan en krise ikke skal ske igen? For at undgå det? Altså, man siger jo, at staten i USA de gik ud med en redningspakke. En redningspakke er, når en bank er ved at gå konkurs. Så har staten en fond, hvor de så poster penge ind i banken, for at undgå krakker i banken. Nogle af de største redningspakker, vi har set i nyere tid, har blandt andet været i Spanien. De reddede rigtig mange banker. Der siger man jo, at fordi man går ind og redder bankerne så nemt, så opbilder man bankerne til at lave den der lempelige pengepolitik, som gjorde det. Så altså, de der bailouts, som de har tilladt, det er måske det, der har gjort, at der kommer en ny igen. Fordi de banker, der har opført sig dårligt, de får stadig lov til at gøre deres pengepolitik. Okay, vi har nu været inde og snakke med Jesper Blak fra Matematisk Institut, og nu vil vi finde ud af, hvad der skete i boligmarkedet i 2008. Derfor har vi fået en aftale med EBC-chef for Aarhus, Kim Nymark. Altså køber og husene, eller tænker meget på, hvordan de investerer? Nej, altså købeløsen er stort set den samme, som var tidligere i vores område. Det er jo meget stedbestemt, hvor man er interesseret. Så det område, vi selv sidder i her, det er et område, som altid vil være attraktivt at bo i. Så det føler vi ikke, men køberne er så ikke bange for at komme med bud på ejendommen. Det er ikke den pris, der står til, at de bare kommer og siger ja tak til. Det er forskel. Så der er meget forskel på, hvordan huspriserne er i forhold til førprisen? Ja, vi er kommet tilbage til samme niveau, som var tidligere, som var før krisen. Men det er så forskel, der er køberne, de beder om at få et afslag, som de gjorde det tidligere, hvor de købte til prisen. Så den endelige handelspris, den bliver typisk fra start til slut ændret cirka 8%. Ja. Det er så forskel. Så det er selvfølgelig en form for prisopslag. Og så også, om der er forskel på, hvor lang tid er husene ligesom til salg? Ja, læggetiden er længere end var før krisen, hvis du tænker. Så det tager cirka i vores område cirka 7 måneder at sælge et hus i gennemsnit. Og der er selvfølgelig nogle huse, der solgt på en måned, og nogle, der solgt på 10 måneder. Læggetiden er længere i dag, end var for tidligere. Men er der fremgang i husene, eller er det ikke noget, den er? Jo, det kan godt være fremgang, altså i forhold til sidste år. Ja. Markedet er mere positivt, end det var for 2-3 år siden. Vi har nu snakket med Kim om, hvordan de danske boligpriser har forandret sig, og hvordan de stadig udvikler sig. Nu har vi snakket med Ib Fredslund Madsen, økonom fra Jyske Bank,
om, hvordan det globale marked ser ud. Ja, der har været en udvikling før krisen, hvor man kan sige, hvor der er måske nogle værdier, der er blevet blæst op. Og der har været en udvikling, der ikke har været holdbar. Vi så jo for eksempel, at mange steder i verden så vi meget kraftige stigninger i boligpriserne. Og det betød jo også, at der var en kraftig stigning i långivningen. Og man giver jo tit lån på basis af, hvad man nu for eksempel stiller lån til boliger, hvad man tror, at hvordan boligpriserne skal udvikle sig. Og der regner man efterhånden om, de boligpriser, de bliver ved med at stige hele tiden, og derfor så er man villig til at låne mere og mere ud. Ja. Og der var nok en eller anden tro på, at jamen, det her det fortsætter bare i en lige linje opad, selvom vi jo godt ved, at historisk så har boligpriserne også faldet. Jo. Ja. Så der kom nok også sådan en generel tendens til, at man troede på, at der kommer slet ikke nogen risiko ind i det her. Væksten kan fortsætte, boligpriserne kan fortsætte. Så i nogle henseender var der nok en form for boligboble, der var med til at blæse mange værdier op. Og det er jo tit sådan, I ved godt med bobler. Jamen på et tidspunkt så brister de her bobler. Ja. Og det var nok det, der skete op til før finanskrisen, at det var en boble, der bristede. Boligboble. Eksempelvis familien Hansen, som vælger at investere i et nyt stort hus, der priserne de har været stigende det meste af nullerne, fordi efterspørgselen i 06-07 har været rigtig stor. De tager et stort lån i deres store hus fra banken, men da efterspørgselen ikke er stor mere, så falder huspriserne, og det betyder så, at familien Hansen de har en større gæld end deres hus er værd. Så derved springer boligboblen. Boligboblen har været værst i udkant Danmark. Det var alt for i dag. Jesper Flak og Ib Fredslund Madsen var meget enige om, hvordan finanskrisen startede. Men deres bud er kun en ud af mange. Adskillige forskere har også kommet med deres bud. Men svaret er stadig uvist.